det er jo en stor familie, der bare er engageret i at gøre det her på bedste tænkelige vis. Han var jo ikke i decideret dårlig form før. Jamen, man mærker virkelig, at jeg kan jo faktisk mærke den stemning, som var dengang min far også kom på værkstedet. Altså det er jo ligesom det samme, ikke? Altså, det er møblerne, der ligesom binder det hele sammen. PP har været rigtig gode til at overtage og selv tolke tegninger, fordi de har jo altså haft et rigtig mange års samarbejde med min far inden, og tegningerne er altså meget nøjagtige, så man kan gå rigtig meget efter dem, ikke? Men PP gør i hvert fald rigtig meget ud af at sørge for, at de bliver så gode som muligt overhovedet. Vi kom til at holde meget af hinanden, sådan set, på sin vis, på en speciel måde. Men alligevel sådan lidt. Det er ikke sådan, at man går og krammer vener, det gør man ikke. Nej. Så jeg ved det ikke. Men jeg respekterer ham, og det gør alle her fra værkstedet. Bamsestolen er en stol, der betyder noget helt særligt for PP Møbler. Det er det første Weener-design, vi har produceret her på værkstedet. Og det startede vi med sådan set allerede helt tilbage til 1953-1954, lige efter vores værksted blev grundlagt. Weener han kom på værkstedet, efter vi havde lavet nok de første 50 stel til Bamsestolen, for at se til produktionen, som han jo havde for vane at gøre hos de steder, som lavede hans møbler. Fordi Weener var en mand, som var meget nidkær omkring, hvordan hans møbler blev produceret. Og så kom Weener. Okay. Og sagde, det er jo helt i orden, de stel, der kom ind, men altså, så fint behøver de skulle heller ikke være, for det kommer af stof på. Så siger jeg, jo, men jeg synes, at du må ikke tage fornøjelserne fra svendene, der laver stelene. Ja. Det skal være en fornøjelse at lave det, selvom det er blindtræsstel, der kommer stof på. Ja. Og det kunne Weener godt forstå. Jeg har jo godt lide det, og så vi fandt faktisk hinanden på et meget tidligt tidspunkt. Ja. Bamsestolen er en meget speciel stol, og den kræver noget særligt i polsterarbejdet. Så derfor så synes Weener, at det var rigtig vigtigt, at det var noget, vi havde her på værkstedet. Så ligesom han så mange gange før har opfordret os her på værkstedet til at gå nye veje og gå længere, end vi har gjort før, så gjorde han det også med Bamsestolen, og det gjorde simpelthen, at vi kom i gang med at etablere det polsterværksted, der i dag er en stor og vigtig del af vores virksomhed. Så måtte vi jo ansætte en polster, og så startede vi det her lille værksted heroppe. Og hun fik jo at vide, at hun skulle bare lave den, som den skal laves. Der måtte ikke laves noget om. Ja, og det var jo svært at finde de der gamle materialer, og noget af det sværeste var at finde de der fjeder. Der må vi så købe madrasserne, og så pille dem ud af. Det startede vi med. Samarbejdet med Weener, det udviklede sig over årene, og på et tidspunkt kommer Weener til min bedstefar og opfordrer ham til, at nu skal vi altså til at starte vores egen produktion op. Jo, jeg synes, at det meste af det, han har lavet, som vi kommer i berøring med, det synes jeg er gode ting. Absolut. Altså, det er jo en fantastisk ting, at vi får lov til at få de gode ting fra Johannes Hansen.
Da de lukkede ned, der kom Wegner her. Så siger han, så Ejner, nu kan I overtage alt, Johannes Hansen. Så sagde jeg, nå. Jamen er du ikke glad, siger han så. Jo, det er det sådan set. Jeg er beæret over, at du kommer med det tilbud. Men jeg vil hellere have, at du siger til mig, hvad du synes, det egner sig til værkstedet. Og så er det altså de gamle ting, du gerne vil have. Ja, tak. Og det fik vi så. Det min far gik efter, var sådan set, når det handlede om PP, det var, at de var specielt dygtige. Det var derfor, de ligesom skulle have lov til at have dem. Det var ikke en fabriksproduktion, det var en snedkerproduktion. Jamen, håndværker hos PP, det er meget, meget godt og solidt og grundigt og omhyggeligt lavet hele vejen igennem. Jeg tror ikke, det fås ret meget bedre. Det er helt ned til de allermindste detaljer, man går og diskuterer og forsøger at gøre bedre og forsøger at holde det, ikke? Blandt andet er der jo kommet CNC-styrede maskiner ind og sådan noget. Men det er jo kun med til at i princippet gøre tingene endnu bedre. Det, der er lidt sjovt, det var jo, at min far ville jo ikke have lavet tingene på maskiner over i USA, vel? Altså, det var sådan danske snedkere, det skulle laves til og så videre, og den måde, de kunne producere tingene. CNC-maskinen har haft en helt afgørende betydning for vores produktion. Forstået på den måde, at vi sådan set er blevet lidt mere produktive, det er klart, men vi er også med de maskiner i stand til at lave især vores samlinger endnu mere nøjagtigt, end vi har kunnet før. Og det er noget, der er enormt vigtigt for sådan en stol som den her, som har en samling, der er utrolig krævende. Det, at vi bruger CNC-teknik til at lave den samling, det gør, at vi kan lave den stort set perfekt hver gang. Og Wegner, han kom selv op her på værkstedet, og kunne stå og se, hvordan at vi lavede armene på en lidt mere moderne, nøjagtig og rationel måde, end man havde gjort tidligere. Han blev så fascineret over maskinen, så han sagde faktisk, at han ville have ønsket, at han selv havde haft sådan en maskine, da han var ung. Og der stod en halv dag sammen med min bedstefar og bare og kiggede på den her sådan, maskine. Men hos PP var de jo rigtig dygtige til at finde ud af at bruge redskaberne. Altså bruge maskinerne på forskellige vis. Altså jeg har helt tiden sagt, at vi må gerne bruge maskinerne, hvis produkten bliver bedre. Ja, nemlig. Og det er jo også en af de ting, som at du har prædiket hele tiden, at det er jo ikke maskinerne, der bestemmer, hvordan det skal laves. Det er håndværkeren, der bestemmer. At finde det rigtige værktøj til opgaven, og bruge det på den rigtige måde. Uden at lave op. Ja, men det på den måde kan man sige, at alle værktøjer, om det er små håndværktøjer, eller om det er store, dyre tekniske maskiner, er jo alt sammen bare noget, som snedkeren har til rådighed i hans værktøjskasse. Spørgsmålet er, hvordan han bruger det. Vi har aldrig lavet den produktion, vi gør her, uden at det er en snedker. Det skal være, der fører maskinerne og sætter træet sammen. Det er lige præcis. Og det gør en maskine aldrig. PP, de arbejder på, hver dag skulle det helst blive lidt bedre. Og så indimellem give det et hak opad, hvis det skal være endnu bedre træ, endnu mere omhyggeligt lavet med alle detaljer og så videre. Og det er jo en evig diskussion. Hvordan kan vi gøre det en lille smule bedre? Cirkelstolen, det er jo en af Wegners sidste store eksperimenter. Det er sådan set en drøm, han har haft i en stor del af sit liv. Ideen om at lave en stol baseret på en ring, den opstår faktisk efter, at han laver påfuldstolen i 1947 og laver nogle skitser og nogle små modeller op igennem 50'erne og 60'erne og 70'erne.
Og så han havde tænkt sig, at den her runde form skulle laves som en stor stålring. Og det var jo ikke rigtigt til at fræse i sådan noget stål der, så det kunne han jo ikke rigtig regne med, at han kunne. Så han gik lidt i stå med det, og han stod her en søndag og var blevet lidt frustreret, og min bedstefar kom forbi, og så siger han til min bedstefar, sig mig engang, kan du ikke lave det i træ, fordi det dur ikke det her med at lave det i stål. Senere der udviklede min far så en maskine, som simpelthen kunne spænde den her ring rationelt. Han fik lov til at være i fred. Ja, det tror jeg nemlig, det tror jeg, det er noget af det, der har været kendetegnet, at det her, det var værkstedet, hvor han havde fred. PP68 er den sidste stol, som Wegener han tegnede i rækken af stole, som er baseret på de kinesiske klassiske stole. På den måde der er PP68 et sammenkog af et helt livs erfaringer med design af stole. Han roste aldrig. Nej, det var fandme svært. Men han skulle nok åbne munden, hvis det var noget lort. Ja, det er klart. Og det er ham, der har lært mig, at det er ikke noget, der er godt nok. Enten er det godt, eller også noget lort. Ja. Og det er rigtigt. Ja, og det er det. Og det der kommer, og nogen siger, at det her er godt nok, men så kan det jo laves bedre. Ja. Det er godt, det er noget lort. Det er Wegener.